I'm starting off with my attempt to answer the question of whether Islamism has won the Arab Spring. And I'm probably going to be a bit, I hope not too depressing, but I'm going to try to be realistic and start off by saying that the Arab Spring is a spring in the sense of the end of winter. It's not a spring in the sense of it's all really nice now and we're going to go on our summer holidays. What has happened so far, it's important to notice, has affected only certain Arab countries, not the Arab world as a whole. And it's also important to notice that in Egypt and in Tunisia, much of the old system remains untouched. Egypt has changed a certain amount, and Egypt is the country in the region that I know best, but the state and the state apparatus, and especially the army, is still there. And in some ways, the changes so far have been superficial. Libya and Syria are both extremely complicated places, and we don't yet know what's going to happen in those two places, and there is a definite risk in both cases that the entire situation might collapse into complete chaos. So, before I address the question of who has won or who might win the Arab Spring, we have to be realistic about our understanding of what the Arab Spring actually is. We also have to recognize that easy transitions to democracy only happen in special places under special circumstances. If we look at transitions such as Poland and Czechoslovakia, or now the Czech Republic, they were in fact simply returning to a world that they had left involuntarily some decades before. We were at one point extremely optimistic about the Russian Spring. What has happened since in Russia has not produced a sort of Western European, Northwest European concept of normality. So, having been a bit depressing about the Arab Spring, or the so-called Arab Spring, I now move on to the question of Islamism. And I think that we can be sure of three things about the future. One thing that we can be sure of is that the events that happened in Iran in 1979, which is what people tend to think of when they are wondering whether Islamism is going to be the victor, those events are certainly not going to repeat themselves. The second thing that I think we can be sure of is that a sort of European-style secular democracy is not going to appear in the Arab world before the 22nd century at the very earliest. And the third thing that I think we can be completely sure of is that Islam is going to play an important political role. So, taking my three propositions in order, why not a repetition of Iran in 1979? Well, I think that the two main reasons for this are that we are dealing with very different places in very different ages. Sunni Arabs are not the same as Shi'i Iranians. And I could go on about that difference for quite a long time, but I'm going to try and keep this to 15 minutes or so, so I'll just point out that extraordinary difference in terms of place and people. The other thing is the age, the different age. We are now living in an age which is in many ways post-ideological.
What happened in Iran in 1979 was in some ways a byproduct of the clash, not the clash of civilizations, but the clash of ideologies of the Cold War. And if you go back to reading the Islamist ideologues who were important at that time, they are full of references to that clash of ideologies. That clash of ideologies is now over. And another thing that is very important is that since 1979, the Iranian model's problems have become extremely obvious to everybody. Just as the Soviet model had a great power to inspire people in the 1930s, and that power reduced itself over the following years until by 1970 it was very difficult to be inspired by the Soviet model, even if you were a Soviet citizen, perhaps especially if you were a Soviet citizen, but not outside anymore. Something similar has happened with the Iranian model. It's not quite as advanced decline as the Soviet model was by the 1970s, but the Iranian model has lost much of its appeal. The reason for my second proposition, the reason why I think that we are not going to see anything approaching secular European democracy is that that sort of democracy takes an awfully long time to build. If we think how long it took Denmark to transition to the democracy that we have today, that becomes obvious. Also, if we look at the one example in the region which is always referred to, which is Turkey, there are still some problems with Turkish democracy even today, but I think we can regard it as fairly well functioning now. That took 80 years. Those 80 years included a period of one-party rule. They included a number of military coups. They included the execution of the elected leader of Turkey at one point. So they were difficult years, and as I say, that was 80 years. Some people have been pinning a lot of hope on the secular Democrats who were to be found at Tahrir Square during the period which some people are calling the Egyptian Revolution. There were indeed some secular Democrats in Tahrir Square, and they were indeed extremely important in the events of the beginning of this year. But there weren't an awful lot of them. There were enough of them to make an enormous difference at Tahrir Square. But when we put them in the context of the total population of Egypt, and one of the problems of democracy is that everybody is allowed to vote. When we put them in the context of the total population of Egypt, we find that they are not enough to make a very significant difference, at least in the short and medium term. So that's my second defense of my second proposition. My third proposition, that Islam is going to play an important political role, could be defended by considering the United States of America. In countries where a significant percentage of the population is religious, religion tends to play a role in politics. And the Arab countries certainly have very religious populations. And given this, Islam, I think, inevitably is going to play a significant role in Arab politics over the coming years. That is Islam, however, not classic Arab Islamism. And I think Morten is going to talk a little more about what is already happening to Islamism and what may happen to Islamism. But
I will make a couple of points about that. One of them is that what I would call classic Arab Islamism, what we have been thinking of as Islamism, worked very nicely as an oppositional ideology. When the point was to criticize the regime, to criticize the system, Islamism did that very effectively for many people. But that is not the situation that we are in now. Whilst Islamism was opposing, it was clearly an inspiration to gather certain types of people together, and it was also an inspiration which produced a force which could withstand state repression. That is no longer the situation in Egypt or Tunisia today, and in other countries as well, in Libya. That's no longer the situation. Islamism has to move from being an ideology of opposition to addressing the real problems of government. And all these countries in the Arab world have pressing, difficult, and important issues that have absolutely nothing to do with Islam. The old oppositional slogan of Islam is the solution sounds very nice. But when it comes to addressing the appalling economic problems, the problems of unemployment, I was going to say collapse, something worse than collapse perhaps, because it was never really built properly in the first place, of education, the appalling failings in absolutely everything from healthcare to traffic planning, and the traffic jams and the difficulty of transport even in cities like Cairo is a major problem. When it comes to attempting to address problems like this, Islam does not really provide the solution. And this is going to become increasingly obvious to people. So in some sense, the classic Arab Islamist ideology is inevitably going to be discredited by its exposure to the difficult realities of life whenever it comes to play a role in government, and will be forced to change its nature in some ways in order to survive. So when I am predicting that Islam is inevitably going to play an important role in politics, I am not predicting that classic Islamism as we thought of it a year ago, and as it appears in the question that we're trying to answer this morning, I'm not predicting that that is going to play a significant role in politics. Of course, as time passes, non-Islamist political forces are going to become better organized and better recognized. At present, they don't have organization, they don't have recognition. Those secular intellectuals were completely unprepared for moving on to the second stage, and in some ways were actually too democratic to do so. They had the beautiful idea at Tahrir that we have had enough of leaders. We are going to organize spontaneously. And this worked superbly in Tahrir Square for providing volunteer doctors and volunteer people to cut people's hair and all sorts of things like that. But sort of spontaneous self-organization is not really the ideal way of organizing political parties that can compete in serious elections. I think that if I had to pick a future model, I would pick the Turkish AK party, the Turkish AK party.
which is an interesting example because it uses Islam when it is campaigning. It uses Islam to appeal for its voters, rather as certain American politicians use religion when they are campaigning. And occasionally it makes what one could call pious gestures. But fundamentally, it then pursues policies that are not in any way determined by Islam. So this, of course, is a discussion that one could have for quite a long time. To what extent is the Turkish AK party Islamist, and in what way is it Islamist? But my own guess, and I'm not making this as one of my three predictions, my own guess is that something along those lines probably indicates the future. And at this point I will pass over to Morten, who will, I think, deal in somewhat more detail. Tak for invitationen. Jeg hedder som sagt Morten Valbjørn, det er en del af VINDER. Jeg er her på stedet fra statskundskab. Det jeg også altid starter med at sige, når jeg skal sige noget, som nogle af jer ved, det er, at jeg stammer, det jeg gjorde de sidste 38-39 år, det vil jeg også gøre de næste 15-20 minutter. Jeg plejer at sige det sådan, at jeg har lært at leve med det, jeg håber også, at I kan leve med det. Og mit trick med også at sige det er, at nogle gange de stammer mindre, når jeg lige fortæller folk, at jeg stammer. Så det er det trick, vi tester nu, om det virker. Og nu sker der et eller andet her. Jeg prøver bare lige at få det der til at være... Ja, det vil være fantastisk. Jeg har taget min t-shirt på i dag. Jeg var i Cairo her i juni måned. Og altså, ligesom hvis man tager til Spanien eller Grækenland eller videre, så kan man købe sådan en jeg har været på Mallorca og så videre. Og her er det så, hvis man tager på Tahrirpladsen, så er der masser af t-shirt-sælgere, hvor man så kan få sin Tahrir t-shirt, hvor der står the power of the people is stronger than the people in power og sådan nogle fine ting. Så kan vi så diskutere, om det passer i virkeligheden. Men det jeg vil sige i dag, hvis nogen gerne, det er en meget kort version, der er en meget længere version, og den kan I læse forskellige steder her, og I kan ikke nå at skrive alt det her ned, men bare kigge forbi. Og det jeg primært vil sige, det er den artikel, som er på vej, den øverste. Det er det, jeg vil sige noget om. Godt. Hvis vi ser på Mellemøsten de sidste 20 års tid, så kan man sige, at Mellemøsten har været karakteriseret ved at være in a transition to nowhere. Altså Mellemøsten har været karakteriseret ved at befinde sig i en pseudo-reformproces, hvor altså hvert autorati med respekt for sig selv i Mellemøsten har haft valg, parlament osv., men det princip, der har været, det er, at man har reformeret ud fra tanken om, at man skulle forandre for at bevare. Så resultatet var, the more things change, the more they stay the same. Det har været resultatet, det var vi alle sammen enige om indtil januar. Så fik vi så det arabiske forår, revolution, revolte, oprør, whatever, eller tsunami, bemærk ordspillet. Hvor så vi, kan man sige, er gået fra, at vi har været i en transition to nowhere, til nogen havde meget håbefuldt talt der i januar-februar om, nu befandt Mellemøsten sig i en transition to democracy, og nu var alt godt osv. Det jeg synes, man snarere kan sige, det er, at vi har været i en transition to nowhere, nu er vi gået over til at være i en transition to somewhere. Altså, der er et brud på den kontinuitet, Mellemøsten har været præget af de sidste årtier. Og der er udsigt til, at en række af de mellemøstlige lande vil få mere frie og færre valg. Der vil være større grad af pluralisme, der vil være større grad af konkurrence, der vil være flere aktører. Det behøver ikke være identisk med demokrati, men altså, der er klart sket noget. Altså, something is going on, og vi er i en form for transition to somewhere. En af de, og det har selvfølgelig skabt en masse debat om, altså, hvor det så, hvad det somewhere vil komme til at være karakteriseret ved. Det er der ikke nogen af os, der ved endnu, og det ved man heller ikke i Mellemøsten. Hvis man spørger befolkningerne i Mellemøsten, så siger de også, altså der var en poll her i juli,
måned, hvor omtrent 70% sagde too soon to tell. Da jeg selv var i her i sommer, enhver taxachauffør, jeg spurgte om det, sagde, well, something good, something bad. Altså det er meget den der, vi er i en transition, og vi ved ikke, hvorhen det hele ender. Det man især har diskuteret, både i Mellemøsten, men i hvert fald også i en vestlig kontekst, hvad betyder det her? Altså hvad vil islamismens fremtidige rolle blive i sådan et nyt Mellemøsten? Man kan sige, at der er to spørgsmål i den forbindelse. Der er dels spørgsmål, som man kan sige, meget har kredset omkring. Det er spørgsmålet om, hvordan vil islamisterne påvirke det nye Mellemøsten? Hvis det bliver sådan, at det nye Mellemøsten, at der er større mulighed for reel politisk deltagelse, hvordan vil islamisterne så påvirke den politiske udvikling? Og det man i den sådan, offentlige debat meget har hørt om, det er enten 79 eller 89, og en af dem er en af de bedste måder at tænke det på, og Mark har kommet med et godt alternativt bud. Men der er også en anden grad af ligningen, nemlig hvordan vil det nye Mellemøsten så at sige påvirke den islamistiske scene. Altså ikke at dels hvordan islamisterne påvirker Mellemøsten, men også hvordan Mellemøsten påvirker den islamistiske scene. Og det gælder både hvordan vil de politiske islamister blive påvirket, og hvordan vil den øvrige islamistiske scene blive påvirket af de her omvæltninger, vi ser i regionen for tiden. Når her fremgår det allerede, at vi er nødt til at lave en meget kort ekskurs til begrebet islamisme. Jeg har et seminar, eller har flere egentlig, hvor vi søger alle mulige, altså diskuterer islamisme-begrebet, og der står det klart for os alle sammen på de her to seminarer. Det er et meget svært begreb, det er et essentially contested begreb, forstået sådan, at vi alle sammen kender det, men vi har hver især vores egen forståelse af, hvad det betyder. Den måde, det udgangspunkt, jeg tager her, det er, at islamisme er en moderne politisk ideologi forbundet med socialt-politisk aktivisme og optaget implementering af en given ideologisk vision af islam i stat eller samfundet. Det er en meget, meget bred definition. Og den forudsætter så, kan man sige, at vi underopdeler i forskellige former for islamisme. Det jeg selv gerne gør, det er, at jeg taler om politisk islamisme, missionerende islamisme, doktrinær jihadi islamisme og nationalistisk jihadi islamisme. Der er en række forskelle mellem de her. De abonnerer på den overordnede antagelse, men de er forskellige indbyrdes. Den politiske islamisme er primært især orienteret mod den politiske aktivisme. Deres vision af reform, det muslimske broderskab, er sådan det klassiske eksempel. Den missionerende islamisme er mere fokuseret på religiøs aktivisme, moral, identitet. Visionen er snarere genopretning. Salafi-purister kunne være sådan det er sådan rene klassiske eksempel, men den findes også i forskellige andre varianter. Så har vi den doktrinære jihadi-islamisme, er karakteriseret ved militant aktivisme. Det er deres vision af en revolutionær transformation, og al-Qaida er eksemplet der. Så har vi den nationalistiske jihadi-islamisme. De er også karakteriseret ved militant aktivisme, men den er rettet mod, hvad der opfattes som en besættelsesmagt, og de er også kendetegnet ved social og politisk aktivisme. Deres vision er befrielse, og det klassiske eksempel der er Hamas Hezbollah. Okay. Hvad så vi så, hvis vi tænker i de her forskellige typer? Hvad var hovedtrenden så på den islamistiske scene frem til 2011? Det var, at trenden var en svækkelse af den politiske islamisme. Forstået sådan, at hvis vi så på, hvordan de egentlig klarede sig ved valg, så har de egentlig klaret sig dårligt. De seneste år, brødrene, PJD, IRF og så videre, og i noget, og af og til har de også valgt overhovedet ikke at deltage, at stille op til valg. Og mens den politiske islamisme har været svækket, så til gengæld har den missionerende islamisme været i fremgang. Der er sådan en generel opfattelse af, at Salafi-versionen har været i vækst
gennem de sidste 10 års tid i hvert fald. Og hvis vi ser på brødrene i Egypten, så den debat, der har kørt de senere år, det var egentlig, gav det mening længere at deltage i den politiske proces, når valgene var fikset, når det ikke gav nogen mening at sidde i parlamentet osv. Det er den samme trend, vi ser i Jordan for eksempel, hvor der var også en fløj, som sagde, skal vi egentlig droppe helt ud af den politiske scene. Og i den forbindelse har der så også været spekulationer om, man vil se en re-radikalisering af nogle af de fredelige islamister, fordi det ikke gav mening at forsøge forandring gennem politisk deltagelse, sådan en neokutubisme. Her kan vi så pege på, at der er, altså 2011 markerer et brud på en række af de trends, vi så inden for den islamistiske scene gennem de senere år. Og der er og her kan vi både tale om, at der har været forandringer inden for nogle typer af islamisme, men også i relationen mellem forskellige typer af islamisme. Godt. Hvis vi ser på forandringer inden for typer af islamisme, så vil jeg primært fokusere på den politiske islamisme. Til sidst tale noget om den doktrinære. Der ser vi to trends, kan man sige. På den ene side, så ser vi, at en effekt af den repolitisering, man kan sige, en række af de mellemøstlige samfund har oplevet gennem det sidste halve år, det giver pludselig mening at deltage i politik på den formelle politiske scene. Det har også afspejlet sig i en revitalisering af den politiske islamisme, som sagt var i defensiven, var ved at miste sin tiltrækningskraft i forhold til andre former for islamisme gennem de senere år. Det har for eksempel afspejlet sig i, at brødrene i Egypten, Nader i Tunesien for eksempel, er virkelig tilbage på den politiske scene. Nader har været forbudt i 20 år, men de er helt tilbage på den politiske scene igen. Begge bevægelser har oprettet og har fået godkendt et politisk parti nu. De polls, der er, siger, de står, altså brødrene står mellem 15 og 25%, 15-20%, hvis der var valg i dag. Nader står mellem 20-30, og der er en generel enighed om, at de står i hvert fald på kort sigt til at blive en central politisk aktør, og man kan heller ikke afvise, at nogle af dem kan få en eller anden form for regeringsansvar. Ikke at de alene kommer til at sidde på magten, men altså, at de ligesom kommer til at få en eller anden slags regeringsbærende indflydelse. Derudover så ser vi en række nye konvertitter, forstået på en måde, former for islamisme, som ikke tidligere har været politisk islamisme. Det gælder ikke helt. Altså der, vi har Assad, som man kan sige altid har været politiske islamister, men de har bare ikke haft lov til at være på scenen tidligere. Assad betyder sådan middel midt. Hvis I er i Mellemøsten, får noget kaffe og noget te, vil have sukker, men ikke for meget, så er det Assad. Sådan lige midt imellem, sådan middel. Assad har prøvet de sidste 15 år at stille op som politisk parti, men har ikke fået lov. De er på scenen. Men det er ikke kun dem. Al-Islamiyye, som var militante i 80'erne, 90'erne, nedlagde våbnene i slut 90'erne, de er nu gået ind i politik. Islamisk Jihad, som også har været militante, har også oprettet et politisk parti nu. Salafisterne, som plejer at afvise deltagelse i formel politik, afvise demokrati som uislamisk, er også gået ind i politik nu. De har allerede oprettet 2 politiske partier. Så man kan sige, at der er udsigt til, at det muslimske broderskab og lignende, Nader osv. bliver store fisk i den politiske andedam. Men det bliver en andedam, der vil myldre med andre skabninger, såvel sekulære som andre islamister. Og det bringer... Ja. Endelig. Sådan. Ja. Godt. Jeg kan godt tale uden, eller med. Godt. Det leder mig frem til den anden pointe, eller det andet aspekt omkring transformationer inden for den politiske islamisme. Fordi det kan godt være, at den er blevet revitaliseret, men det vi også ser, det er, at den er blevet forandret, og den er blevet mere heterogen og fragmenteret. Tidligere har det været sådan, at det er de muslimske brødre, der har haft monopol som politiske islamister. Men det vi ser nu, det er en diversitet af alle mulige slags politiske islamister, lige fra en liberal islamisme som den ene ekstrem, og så til ultrakonservative
på den anden. Altså der er virkelig kommet et kæmpe stort spektrum. Og det betyder også, at vi finder mange forskellige slags politiske islamister, der er enige om, at man skal bevare landets islamiske karakter som hav. Men man er dybt uenig om, hvad det betyder i praksis. For eksempel islamisk lov, hvad betyder islamisk lov egentlig? Og hvad betyder, og hvordan skal det egentlig afspejle sig i landets lovgivning? Er demokrati primært et mål eller et middel? Er det sådan, at man bør samarbejde med sekulære, eller skal man afholde sig fra at samarbejde med sekulære? Og hvad med for eksempel militærstyret i Egypten? Skal man samarbejde med dem, eller skal man være i opposition med dem? Dyb uenighed. Derudover er der også en intern splittelse inden for de her forskellige bevægelser. Hvis vi for eksempel ser broderskabet, som så at sige, som Mark også pegede på, blev holdt sammen tidligere af, at de var enige om, at Mubarak var en værre en, og at man var mod Mubarak, men der var ikke nødvendigt at komme med mere specifikke løsningsforslag. Her er udfordringen nu, man skal komme med ret konkrete løsningsforslag til alle de kæmpe store udfordringer, Egypten står overfor, og et udsagn om, at islam er løsningen ikke nok. Man skal ligesom specificere, hvad det vil sige, og hvis vi kigger i Koranen, ser vi ikke ret meget om, hvordan kloakeringsproblemer i Kairo bliver løst. Så der er altså, og her ser vi en splittelse om, hvad er det for et mål, hvor er det, man skal hen af. Der er nogle meget konservative blandt brødrene, som stadigvæk taler om, Koranen er vor forfatning osv. Der er andre, der siger, AKP i Tyrkiet er egentlig den vej, vi skal. Vi skal egentlig blive en ekvivalent til kristendemokraterne i forskellige europæiske lande. Altså en kæmpe stor splittelse inden for broderskabet. På samme måde skal man lave et politisk parti, eller ej, er der en uenighed om. Allerede nu er der kommet 3 konkurrerende partier oprettet af brødre, som konkurrerer med broderskabets eget parti, og der er en debat om, hvilket forhold der er mellem broderskabet og det parti, broderskabet har lavet. Al-Gamma er der også en stor debat om, overhovedet bør gå ind i politik eller ej. Salafisterne, der er der nogen, der siger, at man skal gå ind i politik. Andre hævder fortsat, at det ødelægger religionen at gå ind i politik. Endelig til sidst, omkring den her dimension, har vi også spørgsmål om, hvad sker der, hvis man bliver inkluderet? Bliver man så mere demokratisk? Der er det, man kalder auto-reform-tesen, altså tesen om, at selvom man går ind i en demokratisk proces af rent instrumentelle grunde, så bliver man forandret af at deltage i en demokratisk proces. Man får internaliseret demokratiske værdier. Andre peger på, at det med moderation skal man opdele i flere dimensioner. Det kan godt være, at man bliver mere demokratisk af at deltage i en demokratisk proces, men man bliver ikke nødvendigvis mere liberal. For eksempel omkring moralske, sociale værdier. Og der er udsigt til, at en række af de her bevægelser vil måske blive mere demokratiske, men de vil stadigvæk være stærkt socialt, moralsk konservative. Og Schwedler peger på, at generelt, hvis vi ser på, hvad der er sket, så er det en ret tvetydig proces. Og jeg går lidt længere ned med hånden igen. Godt, det var inden for transformationer, inden for en type. Hvad så med relationen mellem de forskellige typer af islamisme? Hvad vil der ske der? Generelt synes det at være sådan, at der er sket en styrkelse af den politiske islamisme i forhold til de andre typer af islamisme, jeg har talt om. Hvad så med den doktrinære jihadi? Det er jo den, vi er vilde efter at vide noget om. Hvordan bliver den påvirket af alle de omvæltninger? Hvordan vil det nye Mellemøsten påvirke her? Og som vi ved, vi er på statenskab, så alt er på den ene side, og på den anden side, det vil jeg selvfølgelig også gøre. På den anden side kan man pege på, at Al-Qaida, jihadister osv. spillede ikke nogen, altså overhovedet, de var fraværende i forbindelse med den arabiske revolte. Man kan sige, at den arabiske revolte udgør en udfordring til deres narrativ om, at det er kun gennem vold, at man kan skabe forandring. Man kan pege på, at UBL, som jo er Osama bin Laden, han er død og borte, det er et udtryk for, at Al-Qaida er ved at kollapse. Man kan pege på, at hvis man ser på de meningsmålinger, der er, så er der en meget stærk faldende folkelig tilslutning til Al-Qaida. Man kan pege på, at der er nogen, der mener, at de politiske islamister, der er altså blevet stærkere nu, udgør en form for firewall, en brandmur i forhold til jihadister, altså baseret på en observation om, at ofte så er det sådan, at der, hvor de politiske islamister er stærke, der er jihadisterne svage. Argumentet om, at hvis der er mindre undertrykkelse, så er der mindre radikalisering, altså argumentet om, at regimer får de islamister, de fortjener. Hvis man bliver inkluderet, er det tesen, at man bliver modereret. Og hvis nu vi får, at den arabiske revolte skaber et nyt og bedre Mellemøsten, så er der ikke så meget at være sur over længere. Så det vil altså betyde,
den doktrinære jihad-islamisme er død. Inden vi konkluderer det meget glade osv., kan vi dog også komme med noget på den anden side. Nogle peger på, hvordan at især Yemen, Libyen, afhængig af, hvordan det kommer til at gå, kunne blive al-Qaida-agtige rugekasser. Det, at Osama bin Laden er død, ja, men han var død på mange måder i forvejen. Han havde mistet sin rolle, så det gør ikke en stor forskel. Det kan godt være, at al-Qaida ikke har en stor folkelig opbakning, men al-Qaida har aldrig været nogen folkelig massebevægelse, så det gør ikke en stor forskel. Der er nogen, der siger, at i modsætning til, at de politiske islamister udgør en firewall, de udgør et konvejerbælte. Det kan godt være sådan, at brødrene og al-Qaida er meget uenige og hader hinanden, men argumentet her er, at brødrenes tankegang om, at man først og fremmest er muslim, det er islam, der er det centrale, kan ligesom give et resonansrum for mere radikale argumenter. Det, at der er mindre undertrykkelse, betyder også, at der er mere plads til alle. Herunder også jihadister, som Søren Hove fra DIS har sagt, der er flere muligheder for alle aktører, både de demokratiske og de udemokratiske. Og hvis der er udsigt til, at vi får en mindre effektiv sikkerhedstjeneste, altså en mindre repressiv sikkerhedstjeneste, så kan det være, at den også er mindre effektiv i at slå ned. Endelig kan man pege på, at demokratisk inklusion egentlig er en tvetydig proces. Hvis man ser historisk set, så kan det godt være, at dem, der bliver inkluderet, bliver moderate, men ikke ofte, men nogle gange, så sker der en afskalning, sådan at der er nogen i gruppen, synes, at man sælger ud og bliver radikaliseret. Det var det, man så i 70'erne i Egypten, hvor brødrene delvist blev inkluderet af Anwar Sadat, og så var der brødre, der mente, at man solgte ud, og oprettede al-Gamma, al-Islamiyya, al-Jihad, og det var dem, der dræbte Anwar Sadat. Så den her proces er mere kompleks end som så, og hvis vi ser på den arabiske revolte, der er nogle kæmpe forventninger til, hvilke politiske, sociale og økonomiske forandringer, der vil komme. De kan helt sikkert ikke blive indfriet. Hvad sker der, når folk bliver dybt frustrerede? Ifølge sådan revolutionsteori, så laver folk ikke oprør og revolution, fordi de har det skidt, men fordi der er en voksen kløft mellem deres forventninger og hvordan virkeligheden reelt er. Her har man nogle kæmpe forventninger til, hvor godt alt skal blive. Det bliver ikke indfriet. Det kan være med til at skabe kæmpe frustration. Så hovedkonklusionen er altså, de politiske islamister synes, altså er en central aktør på den islamistiske scene, men de er blevet revitaliseret, men de er også blevet fragmenteret. Vi finder dem i alle mulige varianter, og de har svært ved, ligesom alle andre politiske aktører, f.eks. i Egypten, at komme med de gode svar på alle de store problemer, landet står overfor. Men samtidig med, at den politiske islamisme er styrket i forhold til andre former for islamisme, kan man ikke afskrive militante varianter. Yes. Det er jo, der blev sagt rigtig meget om islamisme, og jeg er enig i meget af det, der blev sagt fra Marx og Mortens side. Jeg vil blot supplere. Det er sådan, at jeg oplever, at man i Vesten er meget mere pessimistisk i forhold til det der foregår i Mellemøsten, end folk, der bor i Mellemøsten. Man er meget mere bekymret her i Vesten, end befolkningerne i Mellemøsten. Og jeg kan godt forstå bekymringen, for hvis man ser tilbage på historien, jamen, så er der grund til bekymring. Der er også mange, der peger på Iran, og korrekt, som Mark var inde på, man kan ikke sammenligne det to forskellige tider. Der er også sket det siden 1979, der er kommet de sociale medier i den arabiske verden, de panarabiske satellitkanaler, der gør en stor forskel. Jeg er overbevist om, at dette vil ikke være lykkes, hvis ikke vi havde Al Jazeera og Arabia. Ja, Facebook og internet har spillet en stor rolle, kun i forhold til middelklassens børn. At den ældre generation af middelklasse, de er passive, i hvert fald i et land som Syrien. Det er deres børn, der er gået i gang med revolutionen. Det andet, der også gjorde sig gældende i Iran 1979, det glemmer man nogle gange, at det var, den demokratiske opposition begyndte at bekrige hinanden. Og det var så til Khomeini og hans venners fordel. Den demokratiske, i hvert fald oppositionen, kommunisterne, socialisterne og andre, de begyndte at bekrige hinanden, og det gav Khomeini og hans ligesindede fri bane.
Det er jo det arabiske forår, ikke det islamiske forår. Jeg savner egentlig også et islamisk forår, og der tænker jeg på det teologisk, fordi det er enormt vigtigt, at der også sker en udvikling og revolution i forhold til teologien. Og det synes jeg ikke har sådan fulgt rigtigt med. Så hvis det arabiske forår skal bevæge sig i en nogenlunde positiv retning, så er det enormt vigtigt, at det islamiske forår også følger med. Og der tænker jeg på teologisk, der tænker jeg på, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at sådan en som den sudanesiske teolog Naims tanker kunne vinde endnu mere indpas. Det vil faktisk være at gøre en forskel i forhold til det, der sker i den arabiske verden i dag. Naim har nemlig opdelt sharia i 2 dele. Sharia som tro og sharia som lov. Inspireret af den protestantiske teologi med det åndelige og det verdslige regimenter. Sharia som tro, der siger, jamen det hvordan folk går klædt, hvad de spiser osv., det er privatsag. Men sharia som lov, det er når landets indretning bygger på den religiøse lov, som eksempelvis Saudi-Arabien, hvor det er Guds mænd, Guds læresætninger, der dikterer samfundsindretning. Og hvis det er sharia som lov, der dominerer, så er jeg meget, meget bekymret. Men det man også skal være opmærksom på, det er, at de arabiske lande, det er jo 23 lande. Vi kommer til at opleve mindst 23 forskellige processer, og det bliver nogle skridt frem og nogle tilbage. På nuværende tidspunkt der er jeg faktisk optimistisk på Egyptens og Tunis vegne. Jeg er også på en måde optimistisk i forhold til Syrien. Indtil for nylig, der var jeg meget, meget optimistisk i forhold til Libyen. Jeg var sammen med det udenrigspolitiske nævn og udenrigsministeren, og vi havde møde med overgangsrådet og dets præsident, og de virkede meget, meget demokratisk indstillet. Det var første gang, jeg mødte en gruppe, der bare ikke ville have magten. Altså mange af dem sagde, at vi aftænder vores værnepligt. Lige så snart vi får mulighed for at slippe afsted igen, så gør vi det. Vi skal tilbage til vores forskning, tilbage til vores studier osv., og derfor følte de selv, at de gjorde en national pligt på nuværende tidspunkt. Men de seneste udmeldinger, der har været, der peger i islamistisk sharia-retning, det bekymrer mig også, fordi en af de mest fremtrædende militærledere, han var jo på et tidspunkt torteret af USA og sådan noget. Han har haft nogle al-Qaida-forbindelser sidst. Så der er begyndt at blive bekymret. Yemen har hele tiden bekymret mig. Det er jo al-Qaidas højborg. Men vi kommer til at opleve mange forskellige processer, og vi ved simpelthen ikke, som Morten og Mark var inde på, vi ved ikke, hvor det hele ender. Men faktum er, at Mellemøsten er forandret for altid. Jeg er overbevist om, at man ikke vender tilbage til den situation, hvor det var det totalitære sekulære, der dominerede. Vi kommer til at opleve en proces, og der vil jeg sige, jamen det er da bedre end det, der var før. Dog vil jeg ikke være glad, hvis diktatorerne erstattes af sharia-ideologien og sharia-systemet. Jeg har aversion over for den islamistiske ideologi. Jeg bryder mig ikke om deres ideal samfund og vision for et muslimske samfund. Det er ikke noget, jeg bryder mig om, fordi det kommer til at gå ud over kvinderne, det kommer til at gå ud over mindretallene, de religiøse mindretal. Derfor håber jeg på, at den udvikling, altså det, der vil være bedst for mindretallene, for kvinderne, det er, at man får sekulære grundlov, som man i øvrigt har i Tyrkiet, og alligevel inden for den sekulære grundlov, så kan man godt have nogen, der er islamistisk inspireret, der har magten for en periode. Jeg synes også, det er enormt vigtigt hele tiden at sætte skillelinje mellem islam som religion og islamisme som ideologi. Bare fordi man er konservativ, stærkt praktiserende muslim, så behøver man ikke at være islamist. Jeg bruger min mor som eksempel. Hun bærer tørklæde, bærer 5 gange i døgnet, faster, har været i Mekka mange gange. Hun er konservativ muslim, men hun er ikke islamist.
Og det er, og hvad hedder det, folk, jamen altså, alder og religion er stærkt på fremmarch i den islamiske verden. Det er jo et faktum. Man går meget mere op i det, end man gjorde tidligere. Nu vil jeg fortælle noget, som jeg vil bede om holde det mellem os her. Hvad hedder det? Jeg kender så den Libyer, der er blevet udpeget til at være overgangsrådets repræsentant i Danmark. Jeg har kendt ham i mange år. Han er lige så sekulær som mig, har aldrig været praktiserende. Men her, da Ramadan startede, der sagde han til mig, det skal I slette bagefter, der sagde han, jeg har aldrig løjet som nu under Ramadan. Det er fordi, når folk spørger mig, om du faster, så siger jeg, ja, jeg faster. Men faster ikke. Men det er bare for at signalere religiøsitet. Det samme med, da jeg var barn, altså i 70'erne, der var det sådan, selvom det var Ramadan, så kunne man godt gå på gaden og spise sandwich. Det kan man ikke længere. Sidst jeg gjorde det, da jeg var i Syrien, ikke i år, men for et par år siden, der fik jeg nærmest sådan, spansral kastet på mig. Altså samfundet er gennemsyret af religionen, og på mange områder, der er det jo dobbeltmoralsk. Og der tænker jeg, jamen okay, hvis det kan udvikle sig i retning af det italienske, ikke? Altså man er meget religiøs, men ofte, man har det i munden mere i handlingerne, så gør det ikke meget. Men det, der bekymrer mig, det er dem, der opfatter sig selv som aller selvbestaltede politi, og som begynder at vil tvinge andre til at leve som dem selv. I forhold til islamisme som ideologi, Morten var en på 4 grupper, men man kan faktisk også stille dem op i 2 grupper. Altså salafisterne, her tilhører al-Qaida, og så broderskabs islamisme. Jeg mener, at salafisterne er svage i øjeblikket. Den 11. september var starten på deres nederlag. Umiddelbart der virkede den 11. september som en sejr for al-Qaida-bevægelse og deres ligesindede, men det medførte, at man kom efter dem i Afghanistan, man fjernede deres træningslejre for internationale terrorister. Det medførte også, altså både den 11. september, Madrid-bomberne, London-bomberne, at de, der tidligere havde sympati for den hardcore form for islamisme, altså muslimer, begyndte at tage afstand, fordi man brød sig ikke om, at det gik ud over så mange uskyldige. Så jeg mener, at den 11. september var starten på al-Qaidas nedtur, der kulminerede med, at Osama bin Laden blev slået ihjel. Og det var dejligt, at han blev slået ihjel under det arabiske forår. Jeg tror, hvis han var blevet slået ihjel for 1 år eller 1,5 år siden, så havde vi set demonstrationer i den arabiske gade. Der var ikke en eneste demonstration i den arabiske gade til fordel for Osama bin Laden, der havde blevet slået ihjel. Der var demonstrationer i Pakistan, men der handlede det om landets suverænitet. Men i den arabiske verden, der var det bare nå. Så de har lidt nederlag. Men til gengæld, den anden form for islamisme, broderskabsislamisme, der går meget op i missionsvirksomhed og påvirkning, der er en grund til bekymring, både i den islamiske verden, men også i Danmark. Helt konkret i Danmark, der oplever jeg, at nogle af de der aller selvbestaltede politi overalt forsøger at tvinge andre muslimer til at leve på en bestemt måde. Jeg havde en oplevelse her for en måned siden i en børnefodboldklub, KB. Jeg er FCK-fan. Min søn, han startede på det hold, der hedder under 7 år. Før os, der træner børn under 6 år. Og første gang jeg var med ham der, så skulle jeg hjælpe trænerne med at flytte målet. Og så hørte jeg en bag mig sige til sine 2 små børn, der lige havde trænet, den ene må være 6 og den anden yngre, så siger han til dem højt på dansk, gå væk fra ham, han lugter, han er vantrosvin om mig. Jeg vender mig om, og opdager, at det er en, jeg kender med muslimsk baggrund. Og jeg bliver helt overrasket og chokeret over det, og siger til ham, at det ikke er synd at sige sådan noget til dine børn, og han bliver bare ved med at gøre det. Det oplever, altså det er bare et eksempel på, at alle selvbestaltede politi, de er først og fremmest efter andre muslimer. Altså de er ikke efter folk, der ikke er muslimske, de er håbløse. Dem gider vi ikke at spille tid på. Men det er muslimerne, man er primært efter. Det er muslimer, der oplever presset fra deres side.
Og det er også derfor, jeg mange gange har sagt, at vi skal passe på, at vi ikke giver efter for mindretals ønsker i mindretallet, for det kan komme til at presse flertallet i mindretallet. Det var det, der skete med Vesterborgdyb Gymnasie for nogle år siden, da de gav bederum til Abu Laban og hans søn og hans venner. De fik bederum på gymnasiet, lille gruppe, men efter et stykke tid, så begyndte de at presse det store flertal af muslimer på gymnasiet til også at bede med. I dårlige muslimer, for I kommer ikke med til fællesbøn. Så den der islamisme, hvor man forsøger, hvor man siger, jamen vi kan ikke klare det med våbenmagt lige nu, nu skal vi i gang med missionsvirksomhed og påvirkning, den er efter min opfattelse, jeg er mere bekymret for den en hardcore terror-islamisme, som de forskellige sikkerhedstjenester rundt om i verden er ved at få hånd i hanke med. Men det man kan sige i forhold til den form for islamister generelt, jamen det er en del af virkeligheden. De er der, vi kan ikke trylle den væk. Hvordan håndterer vi den? Hvad gør vi? Indtil for nylig, der sagde jeg, vi skal ikke være i stue med den. Vi vil ikke have noget med dem at gøre. De skal bare fryses ud. Men det tror jeg er kommet frem til forkert strategi. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at man... Altså, der var faktisk et eksempel, eller to cases i, jeg tror det var 1989, hvor islamisterne i Algeriet vandt magten, og det gjorde de også i Jordan samtidig. I Algeriet, der håndterede man den på en måde, det var, man aflyste anden valgrunde. Nogle af dem gik under jorden og blev virkelig hardcore terrorister. I Jordan, da broderskab vandt magten der i 89, der gjorde kong Hussein det, at han omfavnede dem ihjel. Han gav dem faktisk regeringsmagten, han gav dem nogle ministerposter. Men de kunne ikke levere varen, og ved det efterfølgende valg, der tabte de stort. Og derfor mener jeg, at ikke salafisterne, men i hvert fald broderskabsfundamentalister, vi bør inkludere den, og især dem, altså det muslimske broderskab, altså den ældre generation, de deltog ikke på Tahrirpladsen, men det gjorde den unge generation af broderskabet. Og dem har jeg ikke nogen problemer med, at man går i dialog med, omfavner og går i samarbejde med, for de føler sig inspireret af AKP i Tyrkiet. Og der siger jeg, at hvis islamisterne får flertal nogle steder i den arabiske verden, jamen så skal de have lov til at få magten, så længe de ikke vil afskaffe demokrati og indføre sharia. Der må de gerne efter min opfattelse få magten. Det samme som med Hamas. Hamas, de vandt jo valget dengang ved forrige valg på, Vestbredden og Gaza. Ikke fordi palæstinenserne var islamister, dem der stemte på dem. Det er fordi det var et fravalg af PLO, der var dødkorrupte. Men der var ikke en tredje mulighed, og det er der altså. Nu er der en tredje mulighed, og det man hører om det muslimske broderskab i dag, altså de er jo splittet som aldrig før i flere fraktioner, og opbakning til dem er ikke, som det har været tidligere. Nogle af dem skal man ekskludere, men de andre synes jeg godt, man kan inkludere i den demokratiske proces. Men det jeg oplever, det er, at både, som jeg startede med at sige, både i Vesten, men også blandt diktatorerne, der har man brugt islamisterne som skræmmebillede. Jeg kan huske, da vi for 1,5 år siden var med det udenrigspolitiske nævn i Syrien og mødtes med Assad, der stillede jeg ham personligt et spørgsmål. Hvad siger du til broderskab, islamisme? Hvad mener du om dem? Så sagde han, at de er farlige, men vi har ikke nogen af dem i Syrien. Det var det, han sagde for 1,5 år siden. Nu bestiller han ikke andet end at sige, at de er overalt. Jeg tænker, hvordan er de kommet ind i landet? Hvor har de været henne? Og det samme med Gaddafi, da han forsøgte, jamen hvis I kommer af med mig, så kommer islamisterne. Så man har brugt islamisterne til at ligesom at skræmme, for det der vil komme noget, der er værre. Men altså selvom jeg er bekymret for deres indflydelse, selvom jeg er bekymret for deres stigende indflydelse, så er jeg faktisk mere optimistisk på demokratibevægelsernes vegne. Efter mit møde med både folk i Libyen, Egypten, i Syrien, altså når man stiller dem det spørgsmål, er I klar til demokrati? Selvfølgelig er vi da det. Og selvfølgelig er vi klar til demokrati.
Og jeg tror godt, at man i visse af de lande kan få demokrati som styreform her og nu. Og når man spørger dem, hvad forstår I ved demokrati, så er det, vi vil ikke fængsles, fordi vi mener noget andet, end det magthaverne siger. Vi vil organisere os, som vi vil. Og så, det kernen er en retsstat, der bliver nævnt. Og selvfølgelig kan man kombinere det med islam. Så det er ikke et spørgsmål om at få muslimerne til at vælge islam fra. Det er et spørgsmål om at få dem til at vælge demokrati til. Jeg mener godt, det gælder så. Selvom historien, i hvert fald i den arabiske verden, ikke den islamiske verden, for man kan pege på andre muslimske lande, hvor demokratiet har fungeret. Men i den arabiske verden, korrekt, der er altså ikke mange eksempler, man kan pege på, hvor islam og demokratiet har fungeret. Men fordi det ikke har fungeret tidligere, så er det altså ikke ens betydning, at det ikke kan fungere i fremtiden. Det vi skal huske på, det er, at der er rigtig, rigtig mange unge i den arabiske verden, der uddanner sig. Mange tusinde hvert år, der uddanner sig i Vesten. Saudi-Arabien, jeg er ikke sikker på det, men jeg mener, det er omkring 20.000 saudier, der hvert år uddanner sig i Vesten og kommer tilbage med nye idéer. Så jeg tror på et tidspunkt, så kommer vi også til at opleve det samme i Saudi-Arabien. Men hidtil, der har de haft penge nok til at holde det nede. Jeg fik en mail fra en dansk far, der har en søn, der læser på London School of Economics, og han skrev, at nogle af hans saudiarabiske medstuderende lige pludselig så opdagede de, at deres SU var blevet nærmest tredoblet, uden at de havde bedt om det. Og fordi på den måde, der forsøger man at købe sig til ro i de lande. Men jeg er overbevist om, at dette, altså det arabiske forår, også kommer til at ramme den arabiske golf. En af dem, der har været smarte, synes jeg, i forhold til den her proces, det er den marokkanske kong Hassan. Han var faktisk, han kom ud i tide med nogle reelle reformer. Kong Abdullah af Jordan, jeg ved ikke om det var tidsnok, men der er stadig stor opbakning til ham. Men det kan godt være i de lande, altså Jordan og Marokko, der vil kongefamilien overleve det arabiske forår, men det bliver altså ikke uden at man igangsætter eller man tillader en retsstat og demokratisk proces. Og en sidste ting, jeg vil ind på, det er, der hvor jeg tror, at den demokratiske opposition har større fordel end den islamistiske, det er, når det kommer til at skabe arbejdspladser, vækst, velstand. Der er forudsætningen for velfærd. Og det var du inde på, tror jeg, Morten, det der med, altså hvis ikke der kommer vækst og velfærd og så kommer der nogle protestbevægelser, der vil gå i den modsatte retning. Jeg spiste frokost med den egyptiske ambassadør for et par måneder siden, og så sagde han, jamen det er godt, I støtter os med at opbygge ungdomsorganisationer, demokratiske partier osv., men vi har altså en masse unge mennesker, der tror, at dette vil medføre jobs. Hvor er de udlandske virksomheder, der skal investere. Altså, så hvis der ikke kommer vækst, velstand og velfærd, jamen så ser det altså ikke så lyst ud. Og der mener jeg, at vi i Vesten har enormt stor opgave og ansvar for at hjælpe til med den udvikling. For det er jo tættere på Nordafrika og Mellemøsten, end det er for Rusland, der er fuldstændig ligeglad med det område, hvis det ikke har noget med deres egne egoistiske interesser at gøre. Så jeg er tilhænger af, at vi engagerer os fuldt ud, på samme måde som vi gjorde med de baltiske lande. Altså det har medført, at erhvervslivet i Baltikum har tættere relationer med de danske virksomheder end med andre lande. Vi var det første land, der anerkendte deres frihed. Og det samme kunne jeg forestille mig i forhold til Mellemøsten. Jo mere engageret vi er, jo bedre er det også for vores egen interesse. Det gjorde, at jeg fik gåsehud, da jeg så dannebrogsflag der i Benghazi, og hvor folk råbte tak Danmark. Jeg er egentlig glad for den der offensiv, aktiv udenrigspolitik, vi har haft, som jeg mener, vi skal blive ved med at have. Dels er det vores moralsk pligt at hjælpe vores naboer med at få en bedre fremtid, men det er også vores egne egoistiske nationale interesser. Tak. Ja. Et spørgsmål til Naser Khader. Du sagde, at det er vigtigt, både moralsk og egoistisk, at vi fører en offensiv udenrigspolitik. Men hvad skal den bestå af i det øjeblik, vi er færdige med at skyde libyske fly ned? Altså, hvad for en offensiv udenrigspolitik skal føres i forhold til at bygge land op, så vi ikke får de her masseimmigrationer til f.eks. Italien? Jeg kan bare bruge. Jamen altså, jeg synes lige så snart, at Gaddafi
bliver fanget, så skal vores fly hjem. Og så er det enormt vigtigt, at vi optrapper på det andet ben, den humanitære del. Og det er det, der har med det arabiske initiativ at gøre, og det er eksempelvis hjælp til med opbygningen af demokratiske institutioner, kritisk journalistik, akademisk frihed, fri forskning. Jeg ved i Benghazi, der er vi allerede gået i gang der. Lederen af deres, der er en tidligere medarbejder på Danmarks Radio, der leder efteruddannelse for libyske journalister i kritisk journalistik. Altså, Libyen er jo et rigt land. Det er jo ikke penge, de har brug for. Og jeg har også været ude og sige, jamen jeg synes, det vil være okay, hvis libyerne bagefter, når de kommer op og står igen, og deres fastfrosne midler bliver frigivet, at de kunne betale en del af krigsomkostningerne, som Kuwait gjorde, da de blev befriet i 91. Og det er et rigt land. Så de har ikke brug for vores danske penge, de har brug for vores ekspertise og erfaringer med demokratiopbygning og civilsamfundsopbygning. Så det synes jeg, vi skal gøre. Tilbyde dem til, vi har de erfaringer, kan I bruge noget af det. Ja, er der flere spørgsmål? Der er nu. Hej, yes, der var det. Jeg har også et spørgsmål til Naser Khader. Du snakkede bare om det muslimske forår kontra det arabiske forår, om det og så det pessimistiske syn, vi har i Vesten. Om det decideret er mangel på det muslimske forår, der gør, at man ikke kan få det der velfungerende arabiske forår, som snakker om, at det er derfor, vi har et meget pessimistisk syn på det. Jamen altså, det jeg oplever, det er altså både debattører og beslutningstagere er meget mere pessimistiske end folk, når man taler med folk i den arabiske verden. Det er i hvert fald min oplevelse. Det er, hvad er I bekymret for? Og jeg kan egentlig godt forstå den bekymring, der er i Vesten, fordi man henviser ofte til historien, og det, der er sket tidligere. Prøv nu at se, hvad der skete i Iran, og kan du pege på et arabisk land, hvor demokratiet har fungeret og sådan noget. Og det gør, at pessimisme, synes jeg, er lidt mere dominerende end optimisme i forhold til udviklingen dernede. Så der siger jeg, lad os være glade på deres vegne. Nu er det i hvert fald, nu er der i gang sat nogle processer, og lad os bakke op og støtte op om de processer, i hvert fald, så vi kan hjælpe med at få en positiv udvikling. Men det jeg siger, det er, altså der er forskel på det arabiske forår og det islamiske forår, hvad angår teologi. Altså ikke de muslimske lande, der er de 55 muslimske lande, og det er jo ikke så meget en forventning om, der også skal komme et forår der. Nogle af dem er demokratiske i forvejen, ikke? Men det er mere, jeg synes, det er enormt vigtigt, at den islamiske teologi også udvikler sig. Og der fremhævede jeg An-Naim, den sudanesiske teolog, jeg mener, han er professor på Berkeley, der er inspireret af den lutherske evangeliske form for kristendom, går ind for de der 2 regmenteopdelinger, hvor han siger, at det kan vi også gøre med sharia. Sharia som tro, sharia som lov. Og sharia som lov, det kan man kan godt være muslim, praktiserende muslim, og alligevel være imod sharia som lov. Så hvis det islamiske forår ikke også følger med, og der synes jeg, at den islamiske teologi i Egypten er faktisk meget mere dynamisk end i flere arabiske lande. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det islamiske forår teologisk også skulle følge med. Så vil jeg ikke have problemer med, at der er nogle kristendemokratiske eller islamisk demokratiske partier i perioder har magten. Ja. Lige kommentar lige præcis til de her spørgsmål. Altså dels, som Naser vil så kort komme ind på, men altså, hvis man ser på, hvordan muslimske lande klarer sig demokratisk, så viser, at der var en artikel af
Stepan her i Democracy for nogle år siden, som pegede på hele debatten om en muslimsk demokratikløft er egentlig forkert. Fordi hvis vi ser på den samlede muslimske verden, så klarer den sig egentlig, altså hvis man ser på dens socioøkonomiske udvikling, så klarer den sig egentlig som den burde, som andre dele af verden. Og der er egentlig et par lande, som egentlig klarer sig for godt i forhold til, hvad de burde i forhold til deres socioøkonomiske udvikling. Der, hvor man ser en kløft, det er i den arabiske verden, hvilket så rejser et spørgsmål om, hvordan man så skal forklare det fænomen. Men det ændrer spørgsmålet om det har noget med islam som sådan, eller muslimer som sådan at gøre. I den forbindelse synes jeg også, det er interessant at overveje, om man skal starte med at diskutere, om det er islam, om der er behov for en teologisk reformation, revolution, eller altså hvad der driver hvad? Er det teologiske overvejelser, der driver den politiske udvikling osv., eller er det snarere den politiske udvikling, der fører til genfortolkninger af teologien? Jeg vil nok hælde som statusskaber til, at det er den politiske udvikling, der påvirker teologien. Og den forbindelse synes jeg også, det er godt at huske på, at tilbage i begyndelsen af 1970'erne, hvor den katolske del af Europa var udemokratisk, mens den protestantiske var demokratisk, delvist. Men der var en stor debat om, hvorvidt katolicismen var mindre demokratisk indstillet end protestantismen. Så kom der så de forskellige demokratiske transitioner i Spanien, Portugal, Grækenland, og så hørte den debat op. Så det er et spørgsmål, altså hvordan er forholdet mellem teologi som et abstrakt fænomen og så den politiske udvikling? I'm not a political scientist. I come from the former faculty of theology. And I would actually argue that the political developments the political and social developments tend to drive the theological developments rather than the other way around. Jamen, det er ikke fordi jeg er uenig i det, jeg siger der. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at også det islamiske forår kunne komme i gang, fordi det er en vigtig forudsætning for at få vedvarende og permanent arabisk foråret. Det er, at teologien også følger med. Og i de muslimske lande, hvor det går godt, altså Tyrkiet, Indonesien, rent økonomisk, jamen der har teologien også fulgt med. Og igen, som jeg var inde på, altså, og grunden til, at jeg håber på og tror på den demokratiske bevægelse, det er igen det der med at levere varen, ikke? Jobs, vækst, velstand og dermed velfærd. Altså, det lykkes for Tyrkiet, som vi snakker om i pausen, men altså, Tyrkiet har jeg tror, den tredje største økonomi efterhånden i Europa, men det har også meget at gøre med alle de mange gode aftaler, de har med EU. Men de andre lande, hvor altså, som er islamistiske, og hvor økonomien er okay, jamen det har meget med naturressourcerne at gøre, ikke fordi de selv har leveret varen. Og det var det, vi oplevede også, da Hamas vandt valget. De var ved at tabe stort. Så meningsmålingerne viste, at de var ved at tabe meget stort, for de kunne ikke levere varen. Og det folk er allermest optaget af, det er hverdagen. Får jeg et job ud af det her? Altså jeg har familiemedlemmer på Vestbredden også. De siger, jeg er ligeglad med hvilke aftaler, jeg vil bare have et arbejde. Så det er, og der mener jeg, at den demokratiske opposition har større chance for at levere varen end den islamistiske opposition, hvor der vil være en masse restriktioner omkring det med arbejde, arbejdsmarked og kvinder. Okay. Jeg vil bare rejse spørgsmål om den centrale skillelinje er mellem en såkaldt islamistisk opposition og demokratisk opposition. Altså der er en række af de regimer, vi har haft gennem de sidste 50 år, har nominelt ikke været religiøse regimer, men de har været autoritære HT. Jeg synes ikke, der er et klart mønster om, hvilken rolle religion spiller i det politiske liv, og hvor udemokratisk de er. De fleste af dem har været udemokratiske. Omkring den der skillelinje der, om man kan levere svar på økonomiske udfordringer, så er
Tyrkiet jo et eksempel på, at man har skabt en kæmpe stor økonomisk vækst, en ganske fornuftig politisk udvikling med et parti, der er rundet af den islamistiske bevægelse. Vi har omvendt, man taler om i dag, at militærstyret er håbløst til at regere Egypten i dag. De har lige sagt nej til en kæmpe stor IMF lånepakke, og jeg synes ikke, at de har nogen klar vision for, hvad der skal ske med den egyptiske økonomi, og så vidt jeg kan se, så synes jeg heller ikke mange af de her sekulære grupperinger har et mere overbevisende svar. Endeligt for det tredje, for at spørge til den der sekulære islamisme, altså sondring, hvor de sekulære er the good guys, islamisterne er the bad guys, at der var den her storm her, der var på den israelske ambassade sidste fredag, var jo lige præcis efter en demonstration, hvor islamisterne havde boykottet demonstrationen, så det var altså ikke nogen drevet, altså sådan at det er islamisterne, der er anti-israelske og så videre, og de er sekulære, the good guys, og vi har fred og alt muligt. Det er meget mere komplekst, og måske går de her skillelinjer på tværs af de sekulære og de islamistiske grupperinger i stedet for. Jamen, demokrati, det her. Ja, jeg er enig i, at vi, altså, det er jo ikke alle islamister, som jeg sagde tidligere, men der er også dele af broderskab, der godt vil kunne fungere inden for det demokratiske system. Men i forhold til sekularisme i den arabiske verden, det jeg synes, der har været problemet med sekularisme, som jeg er tilhænger af, det er, at den er blevet introduceret i den arabiske verden af diktatorer. Altså Saddam Hussein, Assad, og det vil sige, at man har koblet sekularisme til noget totalitært. Og derfor er der en udfordring for den demokratiske bevægelse, ja, også at give deres version af sekularisme. Der var lige en anden... i forhold til det, der har været problemet med de sekulære kræfter i den arabiske verden hidtil, det er, de er så sekulære og går så meget ind for ligestilling og så videre, så nogle af dem forsøger at opveje det ved at være stærkt anti-israelske. Altså alt det, der handler om frihed og den personlige frihed og så videre, for ligesom ikke bliver sat i bås en person, der bare er i vestens lomme og så videre, så prøver man at opveje det ved at være stærkt anti-israelsk. Det oplever man blandt mange arabiske intellektuelle. Altså det samme, jeg havde et møde med store muftien af Syrien her forrige år, og han var simpelthen så fornuftig. Han talte om, han sagde til mig, jamen altså når ikke engang i Mekka eller Medina det er tilladt at bære niqab og hijab, hvorfor skulle man gøre det andre steder? Fætter-kusinægteskaber skal ikke være tilladt. Altså det var den syriske move. Han sagde så mange ting, men det var ligesom, han var programmeret til hver 10. minut at svine Israel til. For ligesom at opveje de mange gode ting. Jeg havde nemlig lyst til at invitere ham til Danmark, for at fortælle den muslimske gruppe i Danmark om mange af de ting, han talte om, lad være med fætter-kusinægteskaber og så videre. Og sådan noget. Men problemet var, at jeg tænkte, hvis man kunne afprogrammere ham i forhold til tilsviningen af Israel hver 10. minut, men jeg tænkte, hvis han kom til Danmark, så ville det være det, der tog fokus. Derfor valgte jeg ikke at invitere ham. Jeg tror, vi hopper videre til spørgsmål hernede fra. Ja, I har egentlig været lidt inde på det i forholdet mellem teologi og politik, og jeg anser det for at være meget vanskeligt, når vi taler islam, at skille de to ting fuldstændig ad, men spørgsmålet er jo måske i virkeligheden, hvad der kommer først, hønen eller ægget, men mit spørgsmål går på Al-Azhar i Kairo. Hvad er det for en teologi, der bedrives der? Har den haft, været påvirket af det her forår, kan man sige noget om det indtil nu? Og hvad er det for en nedsivning, der sker derfra og ned i den egyptiske befolkning? Er den produktiv eller kontraproduktiv i forhold til en reformation? I think that the politics drives theology in the long term. Okay. And, you know, we've had 2 or 3 months so far. I mean, the Azhar has already made a very progressive declaration about the place of religion in national politics. So, in a sense, we can already see reactions on the theological side there.
I'm not sure that Azhar is any longer the sole origin of theology in the way that it was, because one of the problems with the Azhar was that they were very much co-opted by the old regime. And this is actually one form of secularism, to have the political power appointing the religious leaders, as in fact the Syrian Mufti was very much a political appointee. And one of the results of this is that the interesting theology has left the official places like the Azhar and gone to some other places, and in many cases the most interesting theology is being done by people like Abdullahi Naim in the United States. I think that we've got to be careful with Islam when we're considering this division between religion and politics. On the one hand, it's true that everybody says there is no division, you cannot divide, that's a Western concept and so forth. In practice, however, if we look at what has happened in the Arab world over the last 1,000 years, generally religion and politics have been divided, in the sense that state authority has occasionally used religion to legitimize itself. But state authority has operated in one sphere, and religious authority has operated in another sphere. And when we're talking about secularism, I think there are several forms of secularism. There's secularism asking who's in charge of who. Is religion in charge of the state, or is the state in charge of religion? And there's secularism in the sense of to what extent are religious norms reflected in laws, and there's secularism in the sense of secularization, in the sense of how important a role does religion play in people's lives and so forth. So I think we have to distinguish these different forms of secularism and recognize that in practice, generally, the state has tended to be much more secular than it will often admit. And even in Saudi Arabia, if you try to work out who is really in charge, does the royal family, do the princes tell the religious leadership what to do, or do the religious leadership tell the princes what to do? When it comes to really important questions, the princes tend to tell the religious leadership what to do. So on that basis, you could argue that Saudi Arabia is actually, in some ways, a secular state. You can try, I can try, right? Et spørgsmål dernede. Jeg er rigtig glad for, at I lige nævner Saudi-Arabien, fordi Naser Khader, du sagde jo, at de var godt på vej til at måske gå den samme vej som de andre arabiske lande, men det er de jo ikke lige nu, kan man sige. Og hvad jeg hører fra mine egyptiske venner og bekendte, der er det, at der især i slum i Kairo er kommet rigtig mange islamister fra Saudi-Arabien, der fører mission, og får rigtig mange kvinder til at tage tørklæde på, og det bliver meget, folk er begyndt at blive meget mere religiøse. Og om Saudi-Arabien ikke, hvordan deres indflydelse er, fordi de er jo en stor spiller i Mellemøsten lige nu, og om de ikke har en, hvad kan man sige, en negativ indflydelse på alt det demokrati, der måske kommer til at foregå dernede. Altså, Saudi-Arabien, det er jo meget sammensat. Altså, der er ikke kun én magtbase, der er mange magtbaser. Jeg havde et møde med den saudiarabiske ambassadør her. Han hævdede jo, at hvis han havde været ambassadør under Mohammed-krisen, så var det ikke sket. Fordi hans holdning er, at man ikke skal blande sig i indre landes anliggender. Han var tidligere nummer 2 i Rom. Jamen altså, så ville han have advaret imod, at de islamiske ambassadører blandede sig. Det var en af hans pointer. Den anden pointe, det er, at han sagde, at deres officielle politik, det er nu, de vil ikke støtte nogle moskéer i Danmark. Altså Saudi-Arabien som stat. Men så sagde han, men jeg kan ikke udelukke, at der er rige prinser i Saudi-Arabien, der vil støtte sådan moskéer. Og det vil sige, du har altså nogen, der gerne vil udbrede wahhabisme
som måske ikke tilhører kongefamilien, men som har nogle andre magtbaser. Og derfor, altså wahhabisme er jo på fremmarch, hvis du tager til Afrika eksempelvis, kommer kørende igen de østafrikanske lande, så vil du se både sundhedsklinikker, moskéer, skoler, hvor der er sponsoreret af Saudi-Arabien. Sarajevo, altså der tidligere havde den mest tolerante form for islam, er konverteret til wahhabisme nu, ikke? Og så de har stigende indflydelse, de er global konkurrence med iranerne om at være de toneangivende globalt. Så jeg tror også på, at wahhabisme forsøger at missionere i slumkvartererne, både i Egypten og andre steder. Det jeg sagde der i forhold til Saudi-Arabien, det er, altså status quo vil ikke vare ved. Det vil det kun så længe kongefamilien har penge nok til at få det lagt ned, ikke? Det der med, og lige pludselig så stiger SU det tredobbelte, uden at man har bedt om det. Men det er kun symptombehandling. Og den dag, de ikke har penge nok, så vil det komme i gang. Men jeg ved ikke, hvor det vil udvikle sig hen, om det bliver værre end det, der er, eller om det bliver til bedre. Men det, jeg synes, man kan sige, det er, at der er simpelthen så mange saudier, der hvert år bliver uddannet i Vesten. Og de kommer hjem med en masse idéer. Altså nogle af de kvinder vil heller ikke finde sig i, at de ikke må køre bil. Og hvis du går ind på YouTube, så vil du se mange af deres protester, ikke? Og derfor kan man håbe, at de bliver lidt inspireret af, hvordan man lever i retsstat, ikke? Men jeg ved ikke, hvornår det starter, og hvordan det ender i Saudi-Arabien. I think Saudi Arabia, as it is at present, is clearly not enthusiastic about democracy. But, one used to look at regimes like the Mubarak regime and think, how can this carry on? And it didn't carry on. And when one looks at the Saudi Arabian regime, one also thinks, how on earth can this carry on? Because the fact of the matter is that they have political structures that were set up in the 1920s and 1930s to rule a society which is so totally different from the society they have today, that the problem of explaining quite how the political structures have remained so unchanged whilst the social and economic structures have changed so much is a considerable one. So I think one day we are definitely going to see a Saudi Arabian spring of some sort. As far as the Saudis' support for particular theological interpretations is concerned, I mean, indeed, this is an important factor. But I think that what we have to remember is that the Wahhabi or Salafi, it's very similar, interpretation that they are supporting is just one of a number of competing interpretations. And at this point, I probably have to give the microphone to Morten because he's the one with the chart, right? But yes, I mean, there are crossovers between the Salafis and Al-Qaeda. But there's also a very clear distinction between those two that one can make, I think. And that is just one of the players. And certainly that player is receiving support from certain people within Saudi Arabia. But other players, all the players are getting some sort of support from somewhere. So I don't think that has to be the decisive factor. Tak fordi du løste mit Salafi-problem. Så det er jo sådan et håbløst, totalt håbløst begreb, sådan, hvor der er en total forvirring om det. Og det er blevet endnu værre nu her i det. Der var sådan en vis enighed om, at Salafi, de var enige om, at man ikke skulle blande sig i formel politik, partier og valg og den slags pjat. Men de var så uenige om, man skulle være fredelig eller voldelig. Og Al-Qaida er sådan den voldelige variant. Problemet er nu, at der er en masse salafier, der nu blander sig i politik og opretter politiske partier, så nu er det et kaos. Så hver gang I møder begrebet salafi, så prøv lige at finde ud af, hvad folk egentlig mener med det, fordi folk mener meget forskelligt med det her begreb. Det jeg egentlig vil sige, det er omkring golfen, omkring Saudi, det er egentlig drøn spændende nu her, også fra sådan et statskabsteoretisk perspektiv.
hvis man ser på Saudi-Arabien, hvordan agerer de? Hvordan skal man forstå deres regionale politik? Der kan man sige, der kører der en debat pt. Med to skoler, hvor den ene siger, at Saudi-Arabien er leder af den counter-revolutionary status quo powers. GCC-landene, altså Gulf Cooperation Council, joken er nu, at den er blevet omdøbt til Group of Counter-Revolutionary Countries. Fordi GCC-landene, altså de lande i Golfen der, det er lige præcis dem, som ikke har oplevet nogen revolution, og som modarbejder reelle forandringer. Og det de for eksempel gør nu her, det er, at de pumper, altså dels slår de ned, hvor man selv har pro-demokratiske opstande. Bahrain for eksempel, Saudi-Arabien hjalp til med at knuse det demokratiske oprør i Bahrain. Man pumper penge ind i Jordan. Jordan for eksempel, der ikke ligger i Golfen, er blevet tilbudt medlemskab eller optagelsesforhandlinger i GCC. Men tingene er mere komplicerede som så, fordi Saudi-Arabiens primære interesse er at modvirke at modvirke demokratiske reformer, så burde man støtte Assad-regimet. Det vil være naturligt at tænke, at hvis de var drevet, at den bekymring også er en bekymring for, hvordan det vil spille ind på inspirere ens egen befolkning, så burde de støtte Saudi-Arabien. Og de har egentlig været ret tøvende i kritikken af den demokratiske opposition i Syrien. Men det man har set i de seneste uger, det er, at Saudi-Arabien nu har skiftet hest, og nu kritiserer Assad-regimet meget stærkt, hvilket nogen argumenterer med, at det hænger sammen med, at det, der driver den saudiske regionale politik, det er den regionale magtbalance i forhold til Iran. Iran og Syrien er meget nært allieret, så det er det, der driver. Så vi har altså et klassisk IP-puzzle. Er det den regionale magtbalance ekstern, der driver udenrigspolitikken, eller er det hensyn til indrigspolitikken, der driver? Det kommer jeg at skrive en opgave om. Det andet interessante teoretiske puzzle omkring Saudi og Golfen, det er, at udover at de har olie, så er de også monarkier. Er det sådan, at monarkierne er mere modstandsdygtige over for demokratiske reformer end republikkerne? Eller hvordan? Fordi egentlig har der været en skole tidligere i litteraturen omkring politisk forandring i Mellemøsten, som siger, at der er egentlig bedre muligheder for en reel fredelig demokratisk forandring i monarkierne, fordi at der kan man vælge et parlament og så videre, uden alt er på spil. Det var lige præcis, som Naser pegede på, Algeriet og Jordan, den politiske åbning, der finder sted omkring 89-90. Forskellen der var jo også, at i Algeriet, hvis FIS havde vundet, så havde de vundet magten. Mens brødrene kunne vinde majoriteten i parlamentet, eller vinde stort til parlamentet, de kunne komme til at sidde i regeringen, men den reelle magt lå stadigvæk hos kongen, så det var ikke så farligt at lave sådan en graduel åbning. Så der har man altså også et teoretisk puzzle. Er det en forskel mellem regimeformer, republikker og monarkier? Er det forskellige udviklinger, vi finder der? Det kan man også skrive en opgave om. Ja, er der nogen, der brænder ind med et meget hurtigt spørgsmål? Ellers så tror jeg, at vi er nødt til at stoppe her.